Hjertelig velkommen til denne her guidede meditation. Og jeg foreslår, at vi begynder med at gøre os klart, hvor vi sidder. Altså gøre os rummet bevidst og lokaliteten. Som et første trin i retning af at komme til stede. Og i det følgende kan I have åbne øjne, og I kan også lukke dem, hvis I oplever det bedre. Så det næste trin er, lad os prøve at komme til stede i kroppen. Og lad os mærke kroppens kontur, hudoverfladen. Kroppen som form. Kroppen er et godt sted at tage udgangspunkt i en meditation, fordi kroppen er håndgribelig. Den er helt konkret til at tage og føle på. Og lad os mærke kroppens tyngde. Dens kontaktpunkter med underlaget. Og lad os prøve at fylde den ud. Det vil sige, at vi scanner os selv blødt. Lad vi vores bevidsthed scanne kroppen og mærke efter, om der er nogle områder, der trænger til belivning, som er mere, som har mindre, får mindre opmærksomhed. End andre, og så korrigerer vi det. Så tildeler vi opmærksomhed til de områder. Kropsbevidsthed er ikke at kunne præstere eller performe noget spektakulært med kroppen. Kropsbevidsthed er træningen i at holde sin bevidsthed jævnt fordelt over hele kroppen. Og lad os gøre os klart, at denne fysiske form kroppen trækker vejret. Vi ændrer ikke vejrtrækningen, eller vi prøver at lade være. Det er svært, fordi den bliver påvirket af, at vi mærker den, vejrtrækningen. Men grundholdningen i meditation, det er, at man prøver ingenting at lave om. Der er en dyb selvaccept, ikke vurderende selvaccept, og accept af verden, af ens omverden, i den meditative grundholdning. Så vejrtrækningen, et spontant fænomen, meget skrøbelig og samtidig meget vedholdende og robust.
så kroppen derunder. Og lad os mærke det fysiske hjerte først. For at den vej og flytter opmærksomheden til brystområdet. Som er det sted, hvor de empatiske følelser, altså vores følelser af samhørighed med andre mennesker, reflekteres. Når man taler om hjertet i meditation, så taler man ikke om den biomekaniske pumpe i brystet. Man taler om den empatiske følelseskapacitet. Hele registret af følelser fra sympati, venlighed, tillid, taknemmelighed, kærlighed, medfølelse, som forbinder mennesker. Og en måde at få fat i de følelser på, eller kontakte dem, er at tænke på den menneske, man elsker. Find en person, I elsker. Det kan være et barn, en kærlighedspartner, en forældre, en ven eller veninde. Og mærk refleksen af den følelse i brystområdet. Det kan opleves som en strømme fra jer ud mod den pågældende person. Og måske kan man ane, at selvom man slipper billedet af den pågældende, så forbliver kærlighedskapaciteten i hjertet. Den er ikke knyttet, dybest set er kærlighedsfølelsen ikke knyttet til en og ikke engang flere personer. Det er en evne eller en mulighed eller en kapacitet, vi alle sammen har. Og lad os prøve at forbinde den følelse med kroppen og vejrtrækningen. Måske kan et billede være en hjælp. At man kan ære til føle, at man er, at kroppen er et stort hjerte. Krop og kærlighed eller krop og hjerte er meget tæt knyttet til hinanden. Evnen til at give og modtage kærtegn. Til at række ud for at hjælpe et andet menneske. Meget, meget tæt forbindelse mellem krop og hjerte. Så måske kan man føle, at kroppen er et åndende eller pulserende hjerte. Det er jo bare et billede, en metafor, vi bruger. Men giver det mening for jer, så prøv den af. Og den fysiske, åndende hjertekapacitet, den findes i et bevidsthedsrum. Der er ingen, der ved, hvad bevidsthed er.
Men rummet er en brugbar analogi eller er et godt billede på bevidsthed. Bevidstheden har en rumlig kvalitet. Vi er nu på det her tidspunkt inde i hinandens bevidsthedsrum. Og vi kan lade det rum omfatte salen, vi sidder i. Det område, vi befinder os i. Det land, vi er i, og bevidstheden kan ekspandere videre ud og omfatte solsystemer og galakser. Og den kan kontrahere ned i et knæ. Den er elastisk. Og den er altid større end sit indhold. Den er altid mere omfattende end sit indhold. Og den har en særlig evne, som vi kan prøve af nu, uanset hvilken form, der kommer ind i bevidstheden, hvilken manifestation, der kommer ind. Om det er en kropsfølelse, en impuls fra vejrtrækningen, en tanke, et billede, en melodistump, et tankefragment, så kan man slippe grebet om det fænomen. Og det betyder ikke, at man skubber det væk. Og det betyder ikke, at man på nogen måde vil ændre sin relation til det. Det betyder bare, at man aktiverer en bevidsthedsmulighed, som vi er født med, og som vi kan kultivere. Bevidsthedens mulighed for at blive som et spejl. Et spejl foretrækker ikke en del af det, det spejler, og det har ikke noget imod andet indhold. Det har en ikke-vurderende neutralitet. Og den kan vi i korte øjeblikke alle sammen prøve af nu. Hvis det er uambitiøst, det er ingen præstation, og det er absolut ikke noget med, at noget skal gå væk. Det betyder bare, at vi registrerer et fænomen i bevidstheden, hvad som helst, en energibevægelse i hovedet, en lyd fra omgivelserne, en rumlen fra ens mave. Og så kan man lade det drive gennem bevidstheden, som skyer over himlen. Man kan lade det passe sig selv. Og her er der et sted, hvor spejlbilledet ikke helt dækker. Fordi vores menneskets spejlnævne, det har, hvis man lytter dybt ind i den, en venlighed. Der ligger en samhørighed med alt andet i den ikke-vurderende neutralitet. En samhørighed, som spejlet ikke har. Måske antydningen af en nysgerrighed, en åbenhed. Over for alt levende og ikke levende. Og det er kun i et glimt, vi kan indtage den position normalt. Og derefter er vi igen taget af en tankerække, en distraktion, noget, der irriterer eller fascinerer os alle sammen hele tiden, igen og igen taget af tanketoget.
Og så snart vi opdager det, så er det muligt at stå af toget et kort øjeblik. Bare et øjeblik husker man, når jeg nu er jeg inde i en lang associationskæde, og så aktiverer jeg min åbne neutralitet. Og så er jeg fri et kort øjeblik. Den frihed er mindfulness. Et ord, der har fået stor betydning. Og det er kun et øjeblik, så er vi igen ført med af strømmen med formdannelse. Og så uden at slå på os selv, snarere som en dans eller en leg, aktiverer vi igen spejlfunktionen. Skal vi kalde det det venlige spejl? Empati og samhørighed er en medfødt kapacitet hos mennesker. Men den gror ikke af sig selv. Den gror, hvis vi giver den, hvis vi hensætter bevidstheden af os selv, selv i korte glimt eller stræk af åben neutralitet, så kan empatien få plads. Mindfulness er et drivhus eller en vækstbænk eller en mulighed for, at venligheden, den naturlige venlighed mellem mennesker kan vokse. Så kroppen, vejrtrækningen, den helt almindelige venlighed i hjertet, som er mellem os her, ellers kan sådan en situation ikke komme i stand. Og så bevidsthedsrummet, som ikke er dogme om bevidstheden, det er bare fordi, vi skal jo have et eller andet billede for at få lidt manøvremuligheder, og der er jo ingen ved, der ingen ved, hvad det er, så hvorfor ikke prøve at bruge det her billede? Og bevidsthedsrummets mulighed for at blive ikke vurderende neutralt. Og så vil jeg pege på en sidste ting, og det er altings foranderlighed. Alle de her komponenter, bevidsthedsrummets indhold, vejrtrækningen, kropsfølelsen, hjertefølelserne, de forandrer sig hele tiden. Vi siger kroppen, som om det var en fast struktur, men lytter man ind i den, skifter det, vi mærker hele tiden. Og kroppen er jo også en permanent skridende biologisk proces. Ikke alle celler er skiftet ud i løbet af 7 år, eller hvor meget det er. Ikke? Kroppen er en stor forandring. Ikke to åndedræt er ens. Hele verden er et stort flux. Og hvis man ikke lader sig overvælde af den foranderlighed, så er der også en humor i den. Man kan kalde den grundkreativiteten eller urkreativiteten det faktum, at alt er i permanent forandring. Så hvis vi kan fastholde, eller være med, eller give slip ind i de her 5 faktorer, kroppen, åndedrættet, hjertefølelserne, bevidsthedsrummet og accepten af altings foranderlighed, så forholder vi os til, eller spænder af fra,
en meget væsentlig del af, hvad vi dybest set er som mennesker. Kroppen, vejrtrækningen, vores helt almindelige sympati eller evne til sympati for hinanden. Altings forandring og det hele indbefattet i bevidsthedens mysterium. Det er en af de mest grundlæggende og enkleste historier, man kan fortælle. Og til sidst står enhver historie i vejen. Også denne. Så kan vi prøve til sidst at droppe alt, også alt, hvad jeg har sagt. For i sidste ende er alt sagt for begrænset, fordi virkeligheden er meget større. Og så bare sidde fuldstændig projektløst og give os selv en pause uden noget projekt, ikke engang et meditativt projekt. Hjertelig tak for den her gang.